Jeg valgte at starte mit helt eget supermarked, og det er simpelthen en stor åbningsdag i dag. Vi starter småt ud med en lille biks, men lad os nu se, hvor hurtigt vi kan få forretningen til at boome. Men velkommen indenfor i min butik, masse smad med mere. Og ja, så er vi simpelthen i gang, og det her det er den butik, vi starter med, og den er jo den er ikke særlig stor, som I kan se. Den er meget lille, og hvis man kigger udefra, det ser jo bare ikke... nu bliver jo simpelthen rolig nu, man bliver bare kørt ud, kørt ned i, snart vi går udenfor. Men det er simpelthen supermarkedet, masse smad med mere, simpelthen det her, den lille biks her. Lige nu, så har vi kun masse, vi har hverken mad, eller vi har mere. Men der står simpelthen, at vi skal over og kigge på den computer her, for vi skal simpelthen købe nogle varer. Vi skal købe noget ind til butikken, og der er sådan en hel masse forskellige, man kan vælge mellem her. Til at starte med, nu ser jeg en hel masse, der er faktisk kun 6 ting. Vi har $50, og det kan selvfølgelig ikke se, så vi burde nok faktisk lige rykke webcamet en lille smule ned. Og så kan I også følge med i, hvor mange penge vi har, og hvad klokken er, og så videre. Men det er simpelthen, det vi har $50 at gøre godt med, og jeg tænker bare, at vi starter med at købe lidt af forskelligt, måske så meget forskelligt vi kan få for $50, så vi bare køber en hver af dem her. Meget det er 39, som I kan se, så vi kan godt lige købe noget floor også, og så har vi simpelthen for, okay, der er lidt for meget. Lad os bare lige fjerne. Lad os fjerne den der. Kan bare lige købe det her. Det er for hvor meget er det for $40, og så har vi simpelthen købt nogle varer, som vi kan sætte på hylderne. Og der kan vi så se kasserne kommer herud. Og så der er den mest satisfying lyd der overhovedet er i spil, når vi sætter de her ting på plads. Det gør sådan her. Lyt til den voice. Lyt til den lyd. Den er lækker. Men vi har simpelthen noget sådan noget flora her. Noget af det her sukker noget. Kan vi sætte nedenunder. Så vi har i hvert fald sukker. Vi har flora. Så har vi hvad er det her? Det er sådan noget olie noget. Vi sætter det ned her. Og det første vi skal gøre, det er selvfølgelig lige sætte nogle priser på. Sådan, så vi ikke bare sælger det. Altså sælger det gratis. Det tror jeg ikke er en særlig god business. Hvis vi sælger det gratis umiddelbart. Så lad os sætte nogle priser. Og der kan vi se. Der er det markedsprisen. Og det står til 3,71. Så vi kan godt sende det til 4 i hvert fald. Det er eddermame god profit. $3 per af dem vi sælger. Og dem her kan vi godt sætte til 5. Det er 3,8 per. Det er sindssygt profit der. Den har sætter vi også til 5. Så har vi simpelthen sat priserne. Og skal bare starte eller åbne shoppen. Så vi kan lige trykke åben her. Og så er masses mad med mere simpelthen. Vi har vores første kunde. Vi skal selvfølgelig lige sætte os ved kassen her og sige velkommen til. Det kan jeg ikke endnu eller hvad? Nej, okay. Nu kan jeg. Velkommen til, godt at se dig, velkommen til, godt du vælger masse smad med mere, du vil simpelthen gerne have det der, det er i orden, jeg skal ikke kede dig, lige sætte nogle change tilbage her, bumlum, og så får vi altså vores første kunde, let's go, hun er, skal vi lige se hvad, ja okay, hun ligner lidt sådan en doktor, oh shit, vi har kunden, hej, okay, jeg skal en af dem der, okay, fair nok, og vi bestiller bare lige på kortet her, det er fint. Bummelum har altså vores anden kunde, og man kan se, altså vi sælger ting, vi får penge op, får penge ind på banken, ind i banken, hvad man siger. Og så kan vi simpelthen købe nye varer, og jeg ved faktisk ikke, om vi bare skal med det samme, så vi kan købe noget mere, noget nyt. For jeg tænker, nogle flere forskellige ting, man har, noget større chance er der for, at man får solgt en hel masse forskelligt. Så hvis nu bare lige køber sådan en omgang pasta også, og... Hvad vi ellers ikke noget brød måske, skal lige være klar på. De æder med, der er mange allerede, mand. Jeg har lige åbnet, nu stopper vi lige af en gang. Du skal også have noget her, lækkert. Okay, fint nok, sådan der. Jeg er på $49, så nu skal vi lige, hvordan, hoppe ud, sådan der. Så vi kan altså godt lige købe lidt mere, skal vi bare købe. Det koster 57 der, og så har vi alle de forskellige ting, hvis vi kan. Lad os bare købe det der til at starte med. Så vi køber lige to nye pakker, så vi har noget brød nu, vi kan sætte herned. Jeg tænker bare at have sådan, altså som I kan se, sådan en af hver ting på hver, og så kan vi sådan udvide det til to af hver ting, hvis det giver mening. Men vi starter lige sådan her. Jeg skal lige huske hurtigt at sætte priserne sådan, så de ikke bare tager dem. Altså de nakker dem bare, hvis der kan sige 4,5. Hvorfor ikke? Og her, hvor meget kan vi trække for dem? 3,5 måske. Jeg sætter dem lidt dyrere, så vi faktisk kan få lidt mere profit per ting, vi sælger. Det tænker jeg okay. Og selvfølgelig jer derude, hvis I har nogle tips til det her Supermarket Simulator. Altså hvis I selv har spillet det, eller jeg ser nogle andre spille det. Det er meget populært spil, det er også en af grunden til, at vi starter en serie med det. Så hvis I har nogle tip til mig, så må I lige skrive ned i kommentarfeltet. Hun sagde simpelthen, at det der var for dyrt. Vi vil gerne have nogle sales, så vi må lige sætte prisen lidt ned. Det kan godt være, at vi har sat nogle af dem for højt. Det kan godt være, at vi skulle holde os til max sådan en halv dollar dyrere end markedsprisen. Det er vi vel også nu, er vi ikke det? Vi sætter den her ned på 4,3. Okay, det tænker jeg fint nok der. Nu er jeg på $32. Det er sådan lige så stille og roligt. Klokken også ved at være 12. Jeg er allerede træt af det her arbejde her, må jeg sige. Så vi vil gerne hurtigt få nogle sales og få gjort businessen bedre. Vi har også et objektiv, som I kan se op til venstre med perform checkouts. 7 ud af 25 skal vi simpelthen lave. Kan vi bestille noget af det her meget saucy morgenmad, der hedder Chokipik. Okay, så får vi simpelthen besøg i butikken. Let's go. Du vil simpelthen gerne have noget sukker, det er i orden. Så kan du få det, og $5, ja, det er fint. Og det der noget brød og noget sukker, 9,3.
Det var for forkert, sådan der. Hvad på $50, så kan vi lige bestille noget chokey pig her. Hvem har valgt det? Er en god idé til noget morgenmad, det navn der, altså what the hell. Yes, men så har vi simpelthen noget chokey pig, strong chocolate. Nu har vi en kunde, vi skal lige med den kasse her. Halløj, halløj, velkommen til, masses mad med mere, du vil gerne have noget sukker, det er i orden. Bro, han giver ham bare lige en $100 seddel. Okay. Broke got it, got money. Han ligner også en, der har penge, det må man sige. Solbriller, fuld jakkesæt, hele måde. Han ligner en, der har penge, ham der. Men kan jeg lige se en $100 seddel, der lige stikker op af lommen? Lige næsten i hvert fald. Okay, har vi også en... Hun gør det blå, hende der, kan man se. Men hun vil gerne have noget af det der, det er over $9 på min lum. Og så har vi altså lavet 11 checkouts. Jeg havde startet med, så det skulle da, det er meget grindy. 25 checkouts, det er altså mange checkouts. Det er rigtig mange checkouts, men imens vi lige venter, kan vi lige kigge lidt, om vi mangler nogle varer. Altså det der, det er faktisk ved at løbe tørt allerede. Vi har godt nok fået solgt meget af det der flora der. Lad os bare købe noget nyt, altså hvorfor ikke? Lad os bare købe lidt af hvert, altså. Lige så godt prøve at fylde lidt op, når vi har nogle penge. Okay, så mange penge har vi slet ikke. Forkert, det er sådan der, vi gør. Vi har selvfølgelig også fragt, hver gang man bestiller noget, så der er ikke rigtig, skal nok ikke bestille én ting ad gangen. Det er nok ikke så smart. Nu betaler vi fragt hver eneste gang, nemlig. Vi gør sådan her, kan vi lige fylde den her hylde ud også. Og så er der sgu kunden. De er meget hurtige til at bruge den der klok der, mand. Slap af, rolig, bror mand. Så travlt har du heller ikke. $7.50 der, perfekt. Okay, hans tvilling kommer lige ind og skal også købe noget. Fedt. Okay, han tager lidt forskelligt alligevel. Okay, det tror jeg faktisk næsten er den med flest varer. $19.40, det tror jeg næsten er det dyreste, vi har solgt indtil videre. Okay, de har en trilling. Altså, hvad sker der? Det er simpelthen trillinger. Kommer ham den sidste ind også. $3. Det er i orden. Bum. Halløj, halløj. Masse smad mere. Du vil også gerne have det der. Det er i orden. $14.30. Okay, vi får masser af sales. Vi er oppe på 15 checkouts nu. Og ved ikke, om vi skal om noget. Vi er ved at løbe tør for sukker og pasta måske. Kan vi lige købe noget af. Okay, mange dollars nemlig. Så vi kan godt lige bruge lidt af det på at fylde butikken her. Noget jeg ved, fordi jeg har også set lidt nogle andre spil, det jeg spiller her. Også lidt af grunden til, at jeg gerne vil lave en serie med det, fordi det ser bare fedt ud. Sådan, der er meget dybde i. Der kommer også en ny opdatering snart, som selvfølgelig også bliver mega fedt. Men det jeg har set, det er, at man skal i hvert fald rimelig hurtigt sørge for at have styr på bæksten. Fordi hvis først man begynder at bare smide tingene alle mulige steder, så går det helt galt. Så vi bliver nødt til lige at have en lille smule styr på det. Ellers kan det hurtigt gå meget galt. Og jeg tænkte faktisk, noget jeg synes kunne være en god idé, det var, hvis man sat det op sådan, du ved, sådan rækkefølgen i forhold til det der herinde, så for eksempel er det sådan bum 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 i forhold til de forskellige varer, men det ved jeg ikke, det har jeg allerede lidt fucket op med, så det kan godt være, at vi skulle skrotte den idé. Så tænker jeg bare, det ville være nemt sådan at nemt få et overskud eller over sådan oversigt over det, så bare man tager for eksempel det der chokey pig der til analyset, det er her for eksempel på de to der, og så det der næste, det brød, det her, og flore, det hernede og så videre, så det sådan kører trip trap træsko, så man kan se, hvad man mangler agtigt, men igen, vi er lidt allerede fucket det op. Okay, $18. Okay, man, 82 skal vi give tilbage igen. Rolig, rolig, rolig. Ja. Så det kan godt være, at vi ikke skulle gøre det. Så skal vi i hvert fald have solgt alle det fise her, sådan, så vi kan flytte det et andet sted hen. Men skal vi lige tjekke ud, hvad man ellers skal købe og forskellige ting. Det er selvfølgelig som sagt nogen, der har set det her spil før, nogen, der ikke har set det spil før. Men noget, man køber, det er de her licenser, hvor du kan låse op for en hel masse nye varer. Men det koster lige med $200, og vi skal være store level 3. Og I kan se op til højre, at vi er store level 2. Så der, altså, vi er ikke lige store level 3 endnu overhovedet. Jeg ved ikke lige, hvad næste objektiv er, efter vi har lavet de her 25 checkouts. Men udover det, så er der nogle bells, altså nogle regninger, så der er noget, man kan expand butikken, altså få noget mere plads. Så kan man hyre nogle forskellige, det tager nok lidt tid, før vi kan det. Så kan man hyre en, der står ved kassen, man kan hyre en, der restocker, altså en, der fylder op og sådan noget. Jeg sælger noget, uden at sætte et... Nej! Chokey... Fuck, man, jeg har lavet fucket op, jeg glemte at sætte pris på det her. Okay, der blev solgt 3 styks. Oh my god, og det er bare... Okay, hende der, hun er fucking ligeglad. Hun ser bare, at der er ikke nogen pris på, så tager hun bare 3 af dem. Amen, og det sælger vi bare præcis til det, vi købte det for. Så det er virkelig noget tis. Ej, det glemte jeg at sætte pris på. Oh my god, det er dumt. Det er dumt, det er dumt, det er dumt, det er dumt. Okay, så nu er der i hvert fald pris på 6,3. Det tænker jeg en okay pris. Ej, det er dumt. Så sælger jeg 3 til underpris. Men det er den første dag med masse smad med mere. Vi kan simpelthen slutte dagen nu ved at trykke enter. Jeg fik 23 checkouts. Vi skulle have 25 som objektiv, som siger. Men jeg er 23, og der var en, der synes noget for dyrt. Det har jeg ændret, så det er okay. Og så har vi tjent $58. Indkom 202, brugt 143 på ting. Og nu står der, you will receive daily bills starting today. Make sure to pay the bills using your computer. Ja, okay, så det der med, at man skal betale billsene.
Men jeg tænker, at vi lige åbner butikken med det samme, og skal vi lige have købt noget ind. Vi har 108 dollars, det er faktisk rimelig godt. Og jeg tænker bare, at vi køber en af hver ting, basically. Er det ikke det? En af hver ting. Og så har vi, hvis vi har råd til det, burde vi vel have, right? Ja, 93 dollars, 97 med fragt. Så det er fint. Så har vi i hvert fald lidt af forskellige, vi lige kan fylde op. Okay, vi har faktisk ikke engang plads til det her. Kan bare sætte det der, det er fint. Og der er åben, perfekt. Har vi noget sukker? Sukker. Kan vi fylde det op også en gang? Så ja, vi skal altså bare her til starten med. Det er sådan set bare lidt det samme grind. Bare fyre nogle varer på hylderne. Sørg for at få solgt en hel masse. Og ja, det er det, vi skal starte med. Jeg ved ikke, hvad det næste er, vi skal sådan spare op til. Om det er en ny licens, altså nogle flere varer, forskellige varer. Eller hvad det lige er, man skal spare op til. Men det kan vi se lige om lidt, for der kommer et nyt objektiv, som vi så skal klare. Så den sådan guider os lidt her til at starte med, hvad vi skal. Jeg skal lige smide noget det her op. Chucky pick her. Det navn, det bliver jeg lidt træt af. Det er så barnligt, men det er så fedt. Oh my god. Og hej, velkommen til Masses Mad med mere. Skal du have noget brød og noget sukker? Yes, det er i orden. 0 dollars tilbage, perfekt, det er dejligt. 19,4, okay, det tror jeg næsten er en ny rekord. Måske. Send det der tilbage igen. Okay, så nu har vi, kan vi sætte noget brød her på plads, perfekt. Ja, det her, det er pasta. Det er der ikke nogen, der gider have, åbenbart. For lige nu har vi faktisk alle ting, som I kan se, alle ting, som vi kan have. Og vi har faktisk 47 dollars ud over til vores navn. Og tænk, nu har vi fundet et nyt objektiv, vi har klaret 25, så per case product license using computer. Okay, sådan, vi gerne have, at vi køber sådan en license der. Den koster 200 bobs, og så får vi vand, vi får ost, vi får kaffe, vi får æg, vi får og te og mælk. Okay, så det den gerne vil have, vi skal spare op til, så det er nok det, vi gør. Det tænker jeg er planen. Så bare sørg for, at der er varer på hylderne, og så skal bare spare op. I fyrer det her 70, dem der er sendt der, perfekt. Okay, det er hun går rimelig i. Rimelig let påklædt i min butik, men der er masser af mad med mere. Altså det går vel ind under mere, tænker jeg, at gå let påklædt. Men afsted med det her, 41,4 dollars. Skal lige være opmærksom på, når man giver penge tilbage, så kan man faktisk godt give for meget. Så vi skal lige passe på, hvad vi klikker på der. Det er fandme dumt lige at give en anden dude 100 dollars tilbage, uden det meningen. Vi har ikke engang 100 dollars, så det ville vi ikke engang kunne gøre, men ja, det skal vi lige passe på med. Har vi noget brød, det har vi fyldt op med en pasta ind. Der er ikke nogen, der gider pasta, altså. Det er også rimelig sygt. Lige nu har vi 78 dollars. Nu gider den der bil, hold kæft. Hvad er det for en rustpunkt, der bare skal larme mere end lort? Vi kan ikke engang køre med den, altså. Hvad sker der? Fuck off, mate. Der er noget larm, der står ude for min butik. Altså, det er også, vi kan lige se byen lidt. Den by, vi ligesom masser mad med mere foregår i. Der er så også en dry cleaner, som vi som har lidt konkurrence med i forhold til kunder her. Også det her storage her, som vi kan unlock på et tidspunkt, hvor vi kan have vores varer. Nu er der så simpelthen lige en kunde, vi skal ind og servicere. Der er faktisk to. Bum bum. 8,7. Jeg er hurtig, som I kan se. Jeg er sindssygt hurtig. Prøv at speed one. 10 dollars. Yes, perfekt. Så nu har vi 97 dollars, og vi har alle de her varer på hylderne. Og jeg tænker sådan set, vi behøver ikke købe noget nyt. Altså nu sparer vi bare op, og så skal det kun være, fordi hvis der er nogen, der tømmer noget her, men der skal eddermame sælges meget, for at det bliver tømt. Så vi har masser af det der olie, der er masser af det der flor. Vi har bare masser af alt, basically. Det bliver 13,3. Bum. Hej med dig. Velkommen til shoppen. Hvad vil du have? Du vil have det der 18 dollars. Perfekt. Det kan være fedt, hvis man kunne ændre det, der stod herude. Men det tror jeg ikke, man kan. Så bare ændre til masses mad med mere. MMMMM. Det er vores slogan. Det er fordi, det er så en lækker butik, som man siger. Ja, vi er allerede ved at blive lidt gag af at stå på kassen. Er du sindssyg, mand? Lad os lige se, mand. Bum, bum, bum. Hvad vil du have? 12,3 med 7 dollars tilbage. Sådan der, 7 dollars og 70. Sådan der. Okay, du vil også gerne. Perfekt, mand. Altså, bror, mand, du er en lækker mos. 13,4 dollars. 158. Vi nærmer os. Vi får masser af penge. Masser af penge. Og vi har jo, altså, udover de 150 dollars, vi har, så er alt det her jo også værdi. Prøv at være hver eneste af dem her. Det er 6 dollars værd. Af de her chokey pig her. Han vil simpelthen gerne have en. Det er i orden. 6,3. Perfekt. Han vil gerne have to. Okay, mand. Nogle typer, vi har gående her. Butikken, vi skal bare bede om noget chokey pig. 177 dollars har vi nu. Og igen, jeg ved ikke lige, om vi skal. Ja, det er vel den der licens, der man går efter. Vi har ikke nogen bills, vi skal betale. Det har vi slet ikke låst op endnu. Ja, så det er 100% det, vi går efter som det næste. Vi skal lige se, om der er noget, vi mangler her. Noget flora måske. Kunne vi godt bestille noget af. Jeg tror bare, vi satser på, at det ikke bliver tømt ud. Og så vi bare beholder penge. Der er ingen, der gider pasta. Skal vi sætte prisen lidt ned? Nu sætter jeg ned til 3,3.
Bare for at få solgt noget. Vi har brug for nogle. Nævne dollars. 2,70. Det er i orden. Bum bum. Okay, bro, vi har en olie, altså. Holy shit, vi er tæt på nu. $199, hvis det tænder lyset engang. Man er altså bare en kunde. Vi skal lige ud og reklamere lidt. Masses mad mere. Kom indenfor. Masses mad mere. Kom indenfor. Du ligner en, der gerne vil have noget masses. Noget mass, noget mad og noget mere. Ved du ikke det? Bare drej til højre her. Højre. Nej, vi skal ind og servicere vores kunde her. Velkommen til. Hej. Han ser altså så badass ud, ham der. Han giver ikke... Hvorfor er det? Det er altid ham der giver os mega mange penge tilbage. Han giver os $87. Han giver os en 100 dollars sæde. Så vi skal give ham 87 tilbage igen. Det virker lidt overkill, synes jeg. Men nu har vi altså råd til licensen. Og jeg ved faktisk ikke, om vi lige skal vente til i morgen med at købe den, eller om vi bare skal gøre det nu. Fordi der er jo lige, der er kun en lille time tilbage, før vi lukker. Og jeg kan nok ikke nå at købe nogen bare lige vent. Så jeg tror lige, vi venter til i morgen tidlig med at købe den nye licens. Og så vil vi lige se, om vi kan sælge noget her i mellemtiden. Og der er stadig ikke nogen, der har købt noget pasta. Ved du hvad? Overvej bare. Nej, vi sætter dem bare der. Jeg vil gerne have to olie. Det er i orden. For det der sker er... Eller det er en ting, der også sker, når vi begynder at låse op den licens her. Nu skal vi få fandt bare den hen. Management der. Når vi køber den, så forventer de her dudes her, der kommer ind i butikken, at vi har de varer. Og det har vi jo ikke endnu overhovedet. Så jeg tror lige, vi venter, til vi faktisk har en jordisk mulighed for at købe nogle af de varer. Fordi ellers bliver folk jo bare sure over de, men vi ikke har dem i varerne. Kan du nå lige en dude, en sidste dude? The Rock, han når lige ind på faldrebet. Klokken den er 9, vi skal sådan set lukke. Men det er i orden, for dig gør jeg alting. Jeg holder lige sjov lidt med åben, det er i orden. Også bare de værste typer, der kommer ind lige når man skal til at lukke. Bro, jeg kunne godt bare lukke shoppen nu, men vi vil gerne lige have de ekstra dollars. Altså, han køber noget pasta, det er lækkert. Kan vi smide den her kasse ud? Åh, men... Bro, har de ingen respekt? Jeg vil bare gerne hjem til min familie. Jeg vil hjem og slappe af, hjem og nyde de penge, jeg har tjent. Men nej, det må jeg ikke. Altså, jeg skal bare stå her ved kassen hele aftenen. Fordi de har ingen respekt for andre mennesker, dem her. Det var overhovedet ikke rigtigt, det der 13,3. Nu lukker vi shoppen. 25 kunder. Alle sammen er tilfredse. Altså det jeg siger, det er masses mad mere. Altså sådan, det er det vi er kendt for. Vi er en god butik, ikke så meget der. Men jeg tænker, at vi køber licensen nu. Vi har $60 ud over. Så lad os købe licensen. We got more varer on the hylder. We can get more varer on the hylder. Holy shit, okay, vi låst 6 forskellige ting op. Der er kaffe, der er ost, der er mælk, der er æg, der er vand, og der er te. Ja, og det næste mål, som jeg kan se til venstre, det er, at vi skal købe en fridge. Det er sgu lidt til at sige, fordi alle de her 4 ting hernede, det kræver, at man har en fridge. Det jeg tænker, vi gør, det er, at vi køber en omgang kaffe. Det koster, hvor meget koster det? $57. Vi har $60. Så vi køber en omgang kaffe, åbner shoppen, og så smider vi den på hylderne, og så skal vi lige have sat en pris på den også. Fordi de er rimelig sikre på, at man kan få rimelig meget for at 10. Så der $11, så tjener vi 4 pr. Det er faktisk ikke engang så meget i forhold til de andre. Det er faktisk sådan nogenlunde det samme, er det ikke det? Ah, okay, det er faktisk nok den vej, vi tjener mest på, men det er ikke med meget, vi tjener mere, vil jeg sige. Vi kan jo faktisk også i princippet bytte rundt på alle de ting, altså flytte rundt på det ved at holde knappen nede. Kan lige godt flytte den her lidt ind, sådan så bliver lidt mere plads. Det tænker jeg er fint. Vi har vores første kunde i dag. Hej, velkommen til. Du er lidt rød i øjet, synes jeg. Er der noget galt? Så bare have noget sukker. Han skal bare bede om noget sukker. Så har jeg... Hvad er det for en t-shirt, det der? Er det en... Ligner sådan en... Jeg ved ikke, hvad det ligner. Det var alt for meget. Det er $30. Ja, det, jeg ved godt, hvad man gør. Jeg ved godt spillet. Rol nu. Slap af. 33,10, sådan her. Så får vi... Har vi $24, kan vi bestille noget? Hvad koster noget af det andet her? Hvad koster en fridge egentlig? Det koster $200. Holy shit. Okay, jeg kan godt, at vi bare skulle spare op til den, så... Det kan vi så ikke. Jeg kan se, at vi har løbt tør for nogle af varerne. Det her. $9. Så mangler olie, vi mangler flower. Lad os bare købe noget af det. Det koster da ikke så meget. Det koster $24 for de to. Skal bare bestille lidt ekstra? Bare sådan... Hvad koster det? $48. Det har vi ikke. Overhovedet. Så skal hende have nogle penge tilbage. Det kan være her til at starte med, at man ikke skal bestille så meget af de forskellige ting. For så mange penge har vi heller ikke. Lad os købe noget olie. Smid det på hylderne. Både med løm. Og så skal vi lige tage det her flor her. Også smid på hylderne. Vi har slet ikke noget tilbage. Så det er rimelig god timing, kan man sige. Og så skal vi simpelthen lige sælge ham her. Han vil gerne have noget choky pick. Det er i orden. $17,3. Ja, så der kan I se. Han kan simpelthen ikke finde vandet. Fordi vi har jo den der licens med, at vi burde have vand i shoppen. Men som I kan se, der er ikke noget vand. Altså, vi ejer ikke noget vand, desværre. Det er simpelthen for at ringe. Også, han vil også bare have vand. Han skal bare bede om det vand der. Jeg ved ikke, om han har overvejet at tænde for hanen derhjemme eller sådan noget. Det kan være, altså, man ved ikke, det kan være, han er hjemløs. Who knows? Altså, det er derfor, vi skal have gang i noget vand. Han vil også gerne have ost. Okay. Ost.
skal bare have noget ost. Jeg er faktisk ikke sikker på alt det her, det er ikke... Kan man ikke sortere, jo der fridge. Ja, alt det her fire nye ting, vi skal have, det skal være på køl. Så er det sådan set bare at vente på, at vi får nogle flere kunder. Jeg ved ikke, om det er min cykel, den her, men... Det kunne være rimelig fedt, hvis man lige kunne tage den. Og så cykle ud i verdenen. Kommer en bil der. Hvad så? Okay, vi skal lige noget. Der er en kunde. Hvad så? Velkommen til Masses Mad. Masses Mad mere, velkommen til. Du vil gerne have to olie, det er i orden. $9.4. Nu vælter der bare kunder ind. Hej, kom ind. Du vil også gerne have noget. $19.3. Okay, det er lige med en del. $19.3, det er det der kaffe, og det er så pisse dyrt. Hvor er det, vi sætter det for $11 for noget kaffe? Det er altså... Det er voldsomt. $20.9, det er ny rekord. Det er ny rekord, jeg er ligeglad. Det er første gang, vi har fået over 20. Det er jeg rimelig sikker på. Ej, nu får masser af penge. $136. Og vores sådan varer, det er stadig sådan okay fyldt op, kan jeg se. Ligesom den der i kurven, og så koster $202. Så det er det, vi skal bruge. Det kan vi lige have et stående på skærmen her som motivation ved siden af. Nu vi bare kører de her handler igennem. Og jeg tænker, når det er, vi får fat i fridgen, så må vi lige omarrangere, hvad fanden man siger, de forskellige shelves og sådan noget. Så lige flytte dem lidt måske, så vi får fat i køleskab. Så man måske kan stå her i hjørnet. Eller sådan noget. Vi er næsten på $200. Jeg er så også kommet i store level 4, som jo betyder noget godt. $31. Kom nu lidt, vi er oppe på 202. Vi kan købe fridgen. Lad os gøre det. Bum bum. Første køleskab i businessen. Let's go. Jeg ved ikke, om vi bare skal sætte det her måske. Lige her på hjørnet. Ja, yeah, er det ikke plan, eller skal vi sætte den her så start med? Nej, det var faktisk ikke en del af planen. Vi kan også sætte det over hjørnet her. Lad os sætte det over hjørnet. Må vi lige omarrangere. Jeg kan ikke finde noget at sige det ord. Må vi lige flytte det lidt rundt, hvis det er. Det går helt galt. $8.6 her. Og her har vi $21. Vi giver dem 3 tilbage. Bum, bum, bum. Lad os lige tænde lyset. Vi kan ikke kunne se noget som helst. 28,3. Okay, vi har faktisk $74. Lad os købe noget. Lad os købe noget af de nye ting. Noget mælk. Nogle æg. Noget vand. Og noget ost. Meget koster 27. Vi kan købe alle tingene. Let's go. Lad os få det på hylderne. Nu er jeg lidt bange for at gøre det, for jeg ved bare, at de der to der, de går bare og venter på at fyre det på, og der er ikke nogen prisskilt på, og så skal de bare købe. Og så de skynder os. Du skal gå væk, der. Du skal gå væk. 3,6. Vi gider ikke sælge det for dyrt. Tjener eddermame ikke sælger meget på det der, synes jeg. Okay, lad os lige tage de to kunder der, inden vi sælger resten ind i køleskabet. 11,3. Holy shit, han scorer meget. $32. Simpelthen. Skal vi lige have det her ind på i køl. Jeg ved, de der vand der, det er ikke fint, det giver sådan specielt godt. Så lige starte med at fylde op med de andre. Skal have nogle æg her på hylden. Hvor meget kan vi sælge det for? Næsten 4. Jeg håber, at sætte en pris. 2,20 for begge. Det er okay. Han skal bare bære nogle æg, ham der, mand. Skal vi have noget? Nej, ham forkert. Kan tage tilbage igen, det er rimelig smart. Nå, det fylder faktisk 2 hylder. Never mind. Holy shit, man fik meget for pengene. Og sætte på $3. Jeg ved ikke, om det er okay priser, det jeg sætter på, men det håber jeg, at det er. $11 der. Dem, der skulle alle æggene. Fik jeg lige... Nå, jeg fik 40. Okay, det koster kun 22, fordi jeg skulle give nogle penge tilbage igen. Jeg tænkte lige, det var en ny rekord, men det er det ikke. Så vidt jeg lige husker, hvorfor. $18, sådan der. Jeg kan lige føre vand ned på nederste hylde. Igen, der er virkelig mange sådan bødt her. Jeg kan lige sætte en pris. $3. Okay, vi tjener faktisk, hvis vi kan sælge til det her, så tjener vi faktisk næsten $2 per. Det er bedre end osten, hvilket er lidt underligt, synes jeg. Jeg skal bare sælge vand dyrt umiddelbart. Okay, men dag nummer 3 er simpelthen overstået, og der står op til venstre, at vi skal purchase a new section. Men lad os lige slutte dagen. Så 15 kunder, 9 der ikke kunne finde noget af det, de ledte efter. Men igen, det fik vi købt en ny licens, vi fik nye varer på hylderne. Ja, det gør vi ikke. Altså, vi nåede det ikke lige til at starte med. Og der er selvfølgelig stadig nogle ting, vi ikke har. Så det er lidt derfor, at de er lidt... sure nogle af dem, men det er deres eget problem. Inden vi går videre, så udfordrer jeg jer til, om vi kan få over 30 likes på den video her. Og husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, hvis du er ny, og du ikke vil gå glip af mine fremtidige videoer. Det er helt gratis, og det gør mig sindssygt glad. Men lad os bare komme videre i den her video her. Så mangler vi faktisk kun én ting for at have alle de forskellige ting, og det er simpelthen det her te her. Så lad os købe det, og så fyre det på hylderne. Og... okay. Det er selvfølgelig et problem. Vi mangler sådan set cirka alt andet. Fuck, jeg er ikke fuld med. Jeg kan godt, at vi expander lidt for hurtigt her. Ej, okay, det giver faktisk god profit, det der. Lad os lige hurtigt købe nogle af de varer, vi mangler. Så noget flora, noget kaffe mangler vi også, kan jeg se. Men det har vi ikke råd til, det koster simpelthen for meget. Så køb noget af det der. Bare køb lidt af hvert af det her, hvad vi lige kan købe. Lad os fjerne den der. 43 er det stadig for meget. Sådan der. De skynder sig at fyre det her på hylderne. Afsted med det. Bummelum. Skal
lige hurtigt tage den der, noget sukker. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid de kan stå og vente, de der kunder der, der står ved kasseapparatet, men jeg tænker ikke, vi skal lade dem vente for lang tid. Der er jo masser af smad med mere, som simpelthen har den bedste kundeservice, I nogensinde kommer til at se i jeres, i hele jeres liv. Han skal bare have noget ost ham der, det, altså, det er fair nok. Kender det godt. Hun skal bare have noget mælk. Så hvad mangler vi nu? Vi mangler noget chokey pick her, mangler noget... noget kaffe. Hvad var det, han sagde? Han sagde, at vandet var for dyrt. Lad os sætte prisen lidt ned. 2,9. Altså, jeg ved godt, man ikke skal sætte prisen ned, bare fordi der er en, der finder det dyrt. Men når det første, der går hen og kigger, finder det dyrt. Så det kan godt være, det altså, så måske en indikation på, at det er for dyrt. Har også noget mandler, noget pasta. Noget pasta og noget olie kan vi også lige købe. Ja, så lad os få det på hylderne. I siden af det andet olie, sådan der. Så har vi noget pasta. Vi skal stadig se, om vi kan få nok til noget kaffe, sådan så vi i hvert fald har minimum lidt af hver produkt, sådan, så hvis der er nogen, der gerne vil købe det, så kan de faktisk gøre det. Han købte noget vand, efter jeg satte prisen ned. $14.9. Jeg skal have $10 tilbage igen. Det er orden. Bum bum. Kan lige fylde den på sådan her. Og da vi sætter den her over i hjørnet, kan man ikke lukke den på en eller anden måde eller sådan noget. Sådan. Ja, så det eneste, vi sådan set mangler lige nu, det er det der choky noget, og det er det kaffe. Og vi har så også fået et nyt objekt til forhold til venstre, som jeg siger, holy shit, han køber. Var det kun $28, det der har været? Jeg troede, det var mere. Men vi har også fået et nyt objekt til, som er, at vi skal expande storen. Og det er altså under management, det er nu under growth. $350. Så det er simpelthen for at få en større shop. Altså, jeg føler, at den er meget sød, den her shop her. Vi har da ikke behov for mere plads end det her. Har vi det? Altså, der er der meget plads her, vi kan sætte nogle hylder og sådan noget. Og det var, vi faktisk skulle sådan lidt utraditionelt ikke gøre det der, endnu i hvert fald. Der er brødet for dyrt. Hvad mener du? Altså, vent lidt med det måske. Fordi jeg tænker, at vi får mere ud af at købe nogle flere shelves og nogle flere fridges og sådan noget. Når det nu det er så dyrt at expand shoppen. Jeg ved ikke, om det er noget, man skal i forhold til den målsætning der. Når vi $100, kan vi købe noget kaffe igen. Hvad er det ellers, vi mangler? Det er det, der choker noget. Koster altså også meget. De to produkter. En gang af hver. En gang af hver. Koster simpelthen næsten $95 samlet set. Det skulle sgu sindssygt nok. Afsted med det på... Få det på hylderne. Og så skal vi lige have kaffen også. Og der. Og nu har vi igen noget af hvert af alle forskellige varer. Jeg ved ikke lige, hvordan det går stå til ind i fryseren. Eller ind i køleskabet. Det ser okay ud. Der er stadig lidt af hvert. Okay, så skal man have en pasta. Mælk, altså, sætter jeg bare prisen, hvor dyrt eller hvad? Jeg troede godt, man kunne sætte det lidt over markedsprisen, men... Så folk, de gider da ikke købe noget, åbenbart. Hvad med, jeg siger 2,8? Sådan $40, eller 40 cent over. 12,10. Så det går lige så stille fremad, det her. Vi får expandet shoppen lige så stille og roligt, og får nogle flere varer på hylderne. Og selvfølgelig får lavet en hel masse af de her sales her, så vi tjener nogle monedos. Men det der er, det er jo faktisk lige snart, vi får nogle penge på kontoen, så bruger vi dem igen på at købe nye varer. Og det er jo sådan, det skal være. Lad os bare købe noget nyt her og få fyret det på. Sådan så vi, altså nogle flere varer, eller nogle flere, der er hver vare, tænker jeg i hvert fald, så skal vi ikke fylde op lige så tit. Så der er bare en hel masse værd. Lad os bare fylde op. Skal vi, hvad var det sidste, jeg købte? Det var det her mel her. Flower. Og nu er der sgu kunder i biksen. Velkommen til, masse mad med mere. Velkommen til, du har en omgang ost. Det var eddermame ikke meget. Så køb noget mere, en te, hvad? Er der en grund til, at de ikke gider at købe mere end en vare ad gangen? Det tjener jeg sgu ikke meget på, du. Det gør altså ikke. Jeg har kun $12. $12.50. Og den der expansion der, den kostede 350. Det er altså meget. Hvad hvis vi gerne vil købe noget licens noget? Altså $400. Er der peanut butter? Får vi noget andet mel eller en anden slags? Olivenolie, spaghetti, ris og salt simpelthen. Det er selvfølgelig også rimelig vigtigt, at vi skal huske at betale vores regninger. Ej, det havde jeg faktisk glemt. Fuck. Det kommer til at blive pisse dyrt, mand. Hvor meget var det? Det lige kostede 20 for hver dag. Og der er inden for 6 dage, jeg skal betale. Og 7 dage, tror jeg. Her der er alligevel en del varer. Hvor meget af det er $21. Lækkert. Det her det er også $21. $21.40. Skal vi sende det tilbage igen. 8,60. Sådan. Vi fyrer lige den sidste for i dag. Tænker jeg, at klokken den er ved at være 9. Eller den er 9 nu. Og jeg tænker ikke, at der er flere kunder. Måske en der? Måske? Ja, ja, okay. Vi får lige en på faldrebet. Jeg ved ikke, om ham der han også... om han kunne tænke sig at hoppe ind i min butik. Kan du komme ind i min butik? Hop ind i min butik. Jeg skal et venstre sving her. Bum, og så er du inde i min butik. Ja tak, kom.
kom nu lidt. Der kommer en til her. Jeg ved ikke, hvor lang tid efter klokken 9, at de kommer rendende, men jeg tænker, at nok er den sidste om der måske. Så lige få tjekket det her ind. Bum bum. $16.4. Yes, yes. Couldn't find cheese. Okay, vi løber tør for ost, kan jeg så regne ud. Det har jeg ikke lige været over at kigge i køleren i lang tid. Så ja, vi mangler ost, og vi mangler nok også lidt æg, tror jeg. Om den siger simpelthen, det er det for dyrt. Jamen, det er det da ikke overhovedet. Jeg lige smider den kasse her ud. Så vi skal bestille noget ost til i morgen. Og nok også nogle æg. Vi kan hurtigt se, hvad mangler vi ellers. Altså igen, resten er faktisk rimelig godt. Altså, der er bare fyldt op på hylderne. Det står bare perfekt. Lad os se, end the day. 20 customers. En, der ikke kunne finde noget. Det var det der ost til sidst. Og så der 4, der fandt noget. Fandt det for dyrt. Så står jeg ikke lige. Men lad os starte shoppen igen. Så bliver jeg nok også nødt til at betale noget af det her. Så det ikke ender med, at vi har alt for mange på samme tid. Market, hvad var vi skulle købe? Det var noget ost. Og det var nogle æg. Og skal vi købe noget andet nu, når vi er i gang? Kan vi lige så godt købe lidt af det her for at spare på fragten, kan man sige. Nu mere vi bestiller noget mere at spare, hvis der vi ikke bestiller lille små bestillinger hele tiden. Kan bare sætte de resterende varer herover. Kan det være vores lille lager, inden vi faktisk låser op for selve det rigtige lager, der er derude. Lad os lige fyre det der på. Og hvad det er? Det er flower. Perfekt. Jeg står med det. Og smid det herover alt det resterende stof. Så der er æg. Skal det i hvert fald lige rimelig hurtigt få det der ost ind, sådan så folk ikke beklager sig over det. Ham der beklager sig ikke allerede over det. Det ligger under mig. Fik ikke lige noget at sætte det på hylderne. Så der. Jeg ved faktisk ikke, der er også noget med, at priserne på varerne hopper sådan op og ned, eller sådan, altså ændrer sig løbende. Det har det ikke lige gjort endnu. Og i hvert fald, vi ikke er nået så langt ind i spillet endnu. Du vil simpelthen gerne have noget brød. En enkelt omgang brød. Altså, jeg synes, det er rimelig flex, dem der kører rundt ude foran her. Mit supermarked, de kører bare rundt i alle mulige sindssyge biler, mand. Og så har jeg bare den der lille lortebutik. Men den har sin charme. Masse smad med mere, den har sin charme. Ikke så meget der. $17.1. Simpelthen, hvad vil du gerne have, bror, mand? Du vil gerne. Oh my god, $31. Jeg ved ikke, om det er ny rekord. Det er i hvert fald tæt på, hvis ikke det er ny rekord. Det der er i hvert fald ikke ny rekord, det er ikke engang i nærheden. 2,4, skal du have 2,20 tilbage, sådan der. Du vil gerne have noget mel, kan du have noget brød og sådan lidt forskelligt. 3,8, sådan der. Hvordan ser vores butik ud? Det er sgu fint. Altså, vi har også alle de her varer herovre. Vi bare kan fylde på løbende. Så det burde faktisk være, vi burde være Gucci. Den er top, den der. Og ja, man bliver nødt til lige at smide ned nogle gange, for man kan ikke altid se, om den er tom, hvis det sådan ligger. Så det sådan. Man kan jo ikke se, at der er 4 æg hernede i. Kan I godt se, som der er 4? Nødt til lige at tjekke det engang, for jeg kan komme til at smide noget ud. Selvom så kan det være, de hjemløse ude på gaden, de appreciater det. Jeg ved ikke, om der er nogen hjemløse. Er der nogen hjemløse? Kan jeg se nogen hjemløse? Det kan jeg ikke. Godt i den måde, de bor deres skrald inde på, sådan så de ikke flygter. Også deres potplanter. Det kan noget. Lad os lige tage hende der. Hvad vil du have? Du vil have det der $16.2. Sådan der. Så vi er på 121 bobs. Jeg ved ikke lige, hvad planen er, men jeg tror så også, der heller ikke er sådan forfærdeligt. Jeg tror, det er den sidste dag, vi lige kører igennem. Og så nok også det sidste for den episode her, den første episode Supermarket Simulator. Jeg ved ikke lige, hvad planen er næste episode. Det må I lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tænker. Om vi skal købe en ny licens, altså bruge, hvad koster $400 på en ny licens. Eller om vi skal gøre butikken større og koste $350. Eller om vi skal, hvad ved jeg, købe nogle flere racks. Altså købe nogle flere sådan hylder og sådan noget. Så vi har plads til nogle flere ting. Eller hvad vi lige burde gøre. For det kan godt være, hvis vi køber en ny licens, at vi så får nogle nye varer. Men det betyder så, at vi skal gå ned og kun have én hylde med hver. Fordi, altså, der er ikke plads til flere. Vi har faktisk fyldt alle sammen op, hvis vi bare så kører to med hver vare. To hylder med hver vare. Så det må I lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tænker, jeg skal gøre. Hvad der er planen i næste episode. 37,4, det er ny rekord i hvert fald. 37,4. Så vi er på $230. Og jeg kan være, at vi lige skulle gå ind og købe noget kaffe og noget te, tænker jeg. Det koster alligevel også $112, mand. Det er sgu noget, det er noget expensive stuff, der er der, altså. I fyr, det var hylderne. Altså også meget te i sådan en enkelt en, der bare. Det er sgu, det er meget, rigtig meget te. I hvert fald slet ikke lige så meget kaffe, man får for pengene. What? Hun skal bare bede om alt det der, mand. Og det er alligevel kun $31, hvad? Det var 37, der var rekorden, så vidt jeg husker. 18,4, bum bum. Bare en te, mand. Altså, hvad er du fattig eller sådan noget? Hvorfor skal du have en te?
Du ligner ikke en, der er færdig, men du har nogen, de jakser eller alt muligt. Nå, vi er på $173 igen, og vi har selvfølgelig også nogle varer stående her, hvor vi lige kan fylde på. Okay, vi er ved at løbe tør for ost, og vi løber tør for mælk, kan jeg se. Det skal vi nok lige have købt ind, mens jeg husker det. Var det æg, og det var mælk. Nej, det var ost, og det var mælk, sådan der. Så skal jeg hurtigt servicere dem her. Hvad skal du have? Du skal have $5 tilbage igen. Okay, det er lige vel også rimelig meget. Det er 25,8. Og du skal have hvad? Du skal have 13,6. Nu er det $227. Kan lige tænde lyset. Ja, hvad var vi i gang med at købe? Du skal nok også lige købe noget chokey stuff her. $63. Så får vi noget af det, som vi kan fyre ind her. Bum bum. Og så har vi noget mælk, som vi kan fyre ind her. Og i den her første episode, vi gør det altså lidt hurtigt, for jeg vil bare gerne i gang med den her serie her. Og bare gerne i gang med nogle af de fede ting, man kan gøre lidt senere i spillet. Også fordi jeg tænker, der måske er nogen, der har set det her startstage i nogle af de andre, der spiller det. For det er selvfølgelig et rigtig populært spil der, og der er mange, der spiller det både på dansk og på engelsk og så videre. Så jeg tænker, her til starten, vi kører lidt hurtigt. Prøv at komme hurtigt i gang, få expandet businessen sådan forholdsvis hurtigt, for ligesom at komme op til nogle af de sjovere ting. Få nogle flere licenser, få nogle medarbejdere, som man kan i fremtiden, som jo er mega fedt. Det er ydermere meget, man køber for $35, for man kan også i fremtiden kan vi ansætte en person, som kan stå og lave de her ting for os. Som jeg kan sige, så skal vi op på 200 checkouts, og vi skal op på store level 10. Vi er level 6 lige nu, som jo sådan, det er jo sådan okay. Men vi er nærmere os lukketid. Klokken den er 8, 13, 14, 15, 16. Minutterne går fem hurtigt. Så vi nærmer os os lukketid. Lukketid. Så der er 0,80 igen, det er 8. Modden. Og ja, altså den står bare lækker, den står her. Det gør den altså, der er fyldt op på alle hylderne. 47,60. Det er i hvert fald ny rekord. Holy moly, hun skulle bare købe hende der. Mange tak. Mange tak for, at du handlede i masse smad med mere. Du må gerne komme igen, og du må gerne reklamere for det til alle dine venner derhjemme. Yes. Kan vi egentlig ansætte måske sådan en, der står ude foran med sådan en skilt eller sådan noget? Altså, jeg ved, sådan en maskot af en eller anden slags. Bare står og vifter med et andet skilt. For at få folk til at gå ind i shoppen. Det vil kunne noget. What? $49 ny rekord. Næsten $50. Holy shit. Han kunne ikke finde vand. Hvad, har vi ikke noget vand tilbage? Vi har ikke mere vand. Men det var faktisk den dag. 22 kunder, der var tilfreds. To, der fandt noget for dyrt. Og en, der ikke fandt noget. Det var til sidst, hvor han ikke fandt vandet. Så vi slutter altså dagen, eller vi slutter episoden af med $367. Og jeg kan se, olie og mel er gået op i pris simpelthen. Gået op i pris, hvad? Hvorfor er det står så dyrt? Er det også gået ned i pris på den tidspunkt, hun har lagt mærke til det? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det var første gang, jeg lagde mærke til, at det faktisk gik ned i pris, op i pris og sådan noget. Er de andre priser sådan okay? Ja, det vil jeg sige, det er. Og vi lige slutte dagen af med, at vi lige bestiller noget vand, sådan så butikken er klar til næste gang. Vi betaler også lige vores bills, så vi ser præcis, mange penge vi har. Vi er $321, og hvis vi lige køber noget vand, bare lige en omgang, så har vi $300 cirka. Kan lige fylde den på. Og så kan vi altså... Så kan vi call it a day. Kan også lige føre det her på. Lige føre noget pasta på. Bum bum. Er der mere den der? Det er der ikke. Så er der i hvert fald noget at være produkt. Så er der ikke noget, vi ikke har noget af i butikken. Men jeg tænker sådan set også, at det er det, vi slutter for i dag. Så er butikken simpelthen klar til næste gang, og vi kan lige trykke save en gang. Og så siger jeg selvfølgelig tusind tak, for at I gad til med den episode her. Første episode Supermarket Simulator. Hvis I gerne vil se mere, smid et like. Hvis I nyder det video her, smid subscribe. Det er fuldstændig gratis, og det støtter mig sindssygt meget. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses igen i min næste video. Vi ses. Spoken.